Jeg vil nu forklare lidt om, hvad mål er, hvad mål betyder, og hvordan vi har brugt mål i vores forløb. Meningen med læringsmål og undervisningsdifferentiering er, at flere skal lære mere, og det handler om, hvordan eleverne lærer bedst muligt og mest muligt. Og hvordan støtter man eleverne og udfordrer dem på forskellige måder, sådan at de tilegner sig læringsmålene. Og for eleverne er det vigtigt, at læreren formulerer tydelige læringsmål og tydeliggør dem i klasselokalet, så eleverne har viden om, hvad de skal sigte mod at lære. Og mål for, hvad eleverne skal nå frem til at forstå, kende og vide, skal forbindes med mål for viden i brug. Det vil sige noget, eleverne kan udvikle, udføre og vise. For eksempel beskrive, definere, forklare årsagsvirkning og sammenligne osv. Og det kommer i udtryk i bogen, der hedder Styr på mål. Herefter skal eleverne individuelt skrive en eventyrhistorie, hvor de undervejs gør brug af deres idémøller, altså mindmap, de har lavet. Og under deres skrivning til eleverne tage udgangspunkt i vores læringsmål, altså start, midte og afslutning. Det vil sige, at de skal skrive en historie, som skal indeholde start, midte og afslutning. De faglige mål for elevernes skriftlige produkt tager udgangspunkt i de overordnede kompetencemål og lyder således. Eleven kan udarbejde enkelte tekster med titel, start, midte og slutning. Og så har vi udvalgt to målpar. Færdighedsmål lyder således. Eleven kan udarbejde enkelte tekster med titel, start, midte og slutning. Og vidensmålet lyder således. Eleven har viden om genretræk ved enkle fortællende og informerende tekster. Eleverne her gør brug af eventyrgenretræk samt eventyrlige kendetegn, som de skal have med i deres tekster, som vi tidligere i forløbet har haft snakket om. Og efter en gennemgang af vores eventyrgenretræk skal eleverne lave en idémøller, altså en mindmap, om hvad de selv kendte til emnet eventyr, og inddrage nogle af de eventyrgenretræk og kendetegn, som vi har gennemgået med dem i klassen. Og ved at eleverne gør brug af følgende virkemidler, får de her kendskab til eventyrgenren, og kan under deres skrivning gøre brug af dettes virkemidler. Og inden eleverne starter deres individuelle eventyrskrivning, sidder de i grupper og arbejder om eventyr, kendetegn og snakker om, hvordan et eventyr er opbygget. Her snakker de om, hvordan eventyr starter og hvordan et eventyr slutter, og de forklarer, hvad handlingsbroen er, altså hjemme, ude, hjemme er til hinanden. Herefter skal eleverne individuelt skrive en eventyrhistorie, hvor de undervejs gør brug af deres idémøller, altså mindmap, de har lavet. Og under deres skrivning til eleverne tage udgangspunkt i vores læringsmål, altså start, midte og afslutning. Det vil sige, at de skal skrive en historie, som skal indeholde start, midte og afslutning. Og nu vil jeg gerne komme lidt ind på vores sociale mål for rolig skift af aktiviteter i timen. Vi har i klassen arbejdet med rolig skift af aktiviteter i timen for at dæmpe uroen og for at spare tiden. Og eleverne var meget langsomme, når de skulle hente ting fra deres skuffer, og var meget urolige i lang tid, når vi skulle i gang med en ny aktivitet for eksempel. Derfor har vi arbejdet nogle sociale mål for klassen, hvor vi især har lagt fokus på, jeg finder ting roligt og hurtigt i min taske. Nummer 2, jeg går til min skuffe. Nummer 3, jeg tumler ikke. Nummer 4, jeg holder afstand. Nummer 5, jeg finder roligt og hurtigt min plads. Nummer 6, jeg taler ikke. Og den sidste mål var, jeg hjælper andre med at huske reglerne. Vi har lavet en plakat med de her regler, og har tydeliggjort dem for eleverne i klassen ved at hænge det op i klasselokalet, så eleverne har nemmere ved at huske reglerne og nemmere ved at hjælpe hinanden, hvis nogle af klassekammeraterne ikke overholder de regler. Nu vil jeg gerne komme lidt ind på læreprocesser, undervisnings- og arbejdsmønstre.
Både i skolen og uden for skolemæssig kontekst finder læring sted, og en lang række faktorer spiller en rolle for elevens læring. Og som udgangspunkt må undervisning forstås som et tilbud til eleverne om at modtage læring. Og her mener Jens Peter Christiansen i hans bog, der hedder Hvad ved vi om god undervisning? Han nævner her, at det er lærerens opgave at udforme et læringsmiljø, sådan at læring bliver så sandsynligt som muligt, om tilbuddet bliver modtaget, og læring faktisk finder sted, er imidlertid uden for lærerens direkte indflydelse. Læreprocessen skal bygge på overvejelser omkring de forskellige komponenter i relationsmodellen, herunder elevens forudsætninger, rammer, mål, indhold og mulighed for vurdering. Generelt forsøgte vi at fokusere på bred variation i vores undervisningsformer og vekslede mellem læreoplæg, strukturer fra cooperative learning, æstetiske oplevelser, gruppearbejde og selvstændige opgaver. Og her mener Per Lausen, at bruge forskellige metoder skaber dels variation og hæmmer kedsomhed, dels det forskellige tilbud om læring og aktiviteter til eleverne, således at der er relevante tilbud til de forskellige måder at lære på. Og vi har i vores forløb taget udgangspunkt i Elleris teori, hvor han mener, at læring er et samspil mellem 3 dimensioner: den indholdsmæssige, den drivkraftsmæssige og den samspilsmæssige dimension. I vores undervisningsforløb kommer de 3 følgende dimensioner frem. Den indholdsmæssige dimension, hvor eleverne skal her tale kort om eventyrgenren, hvor vi i fællesskab skal tale om, hvad eventyrgenren indeholder, og hvad de ved om det. Her får eleverne en forståelse og læring inden for eventyrgenren og dettes kendetegn. Og så har vi den drivkraftsmæssige dimension, hvor eleverne kan her tage personlige genstande med, som kan bruges til læseteateret, hvilket giver dem indblik i eventyrkendetegn. Og den sidste, tredje, det er så den samspilsmæssige dimension, og her har eleverne skal i fællesskab kunne bruge deres personlige genstand til at fremføre et læseteater, hvilket eleverne gør brug af eventyrgenretræk ved brug af deres genstand, og disse genstande skal være selvfølgelig eventyrlige. Og nu vil jeg gerne forklare lidt om, hvad evaluering er, og hvordan vi har brugt evaluering under vores praktikperiode. Evaluering handler om at skabe en viden om lærerens pædagogiske praksis, som man kan bruge til at udvikle praksis med. Og gennem evalueringer får man viden om børnenes læring, og om hvordan man kan tilrettelægge det pædagogiske arbejde mest muligt. At evaluere tegn på læring tager udgangspunkt i den læring, man kan iagttage hos børnene. Det handler dog ikke om at vurdere børnene, men at evaluere lærerens praksis på. Altså på baggrund af en læring, der kommer til udtryk. Og en evaluering kan aldrig indfange hele den pædagogiske hverdag, men tværtimod er det vigtigt, at man vælger et område ude, som man vil fokusere på. I vores undervisningsforløb anvendte vi flere forskellige former for evaluering, herunder spørgeskemaer, quizkorte og gruppearbejder, som mundede ud i fremlæggelse på klassen. Og i forbindelse med gruppearbejdet så vi i praktikken, hvordan de fleste elever indgik i gruppens arbejde og bidrog med egne synspunkter, deltog i diskussioner, argumenterede og lyttede til hinanden. Og disse iagttagelser så vi som tegn på lyst at lære evner til at deltage aktivt i fællesskabet. Og vi er i praktikforløbet blevet meget bevidste om, at planlægning er central, når der skal evalueres på effekt. Og det kræver, at der måles på før situation og derefter på efterindsats, da der således skabes en sammenligningsgrundlag. Og hvis ikke der måles på tilstanden før, er det vanskeligt at måle effekt, der således hvad tale om, hvor et subjekt og ikke et objekt-resultat. Undervisningen skal være varieret for at fastholde elevernes opmærksomhed,
mod det, de skal lære. Der skal være klarhed og struktur over lektionen, så eleverne ved hvorfor og hvordan de skal lære. Det har vist os, at vi som lærer skal have et redskab, som ikke kun omhandler forberedelse af selve undervisningen, men et redskab, som hele tiden skal samle klassen op om opgaven, som er igangsat og skal gennemføres. Udover det valgte, kunne man vælge mange andre evalueringsformer, som et andet kendt redskab inden for den formative evaluering er for eksempel portfolio. Ved brug af portfolio fokuseres der på elevers selvreflektioner, og det kan blive tydeligt for læreren at se, hvilket udbytte den enkelte elev får af undervisningen. Og på den måde kan der måske nemmere skabes mulighed for differentiering, at da læreren får nye muligheder for at fastlægge målsætninger, som svarer til den enkelte elevs zone før nærmeste udvikling. Nu vil jeg gerne fortælle lidt om, hvad undervisningsdifferentiering er, og hvordan vi har sådan lidt brugt det i vores undervisningsforløb. Undervisningsdifferentiering er et princip, hvor i læreren bestræber sig på at gøre det bedste for alle elever til stede på en gang. Det opnår man ved at bruge materialer, som elever på mange forskellige faglige niveauer kan få glæde af. Det er et alternativ til elevdifferentiering, hvor eleverne er inddelt efter niveau i 2, 3 eller flere grupper. Undervisningsdifferentiering begyndte at vinde indpas i den danske folkeskole i 1960'erne, men først i folkeskoleloven af 1993 blev det lovpligtigt. Det er formuleret således i paragraf 18 stykke 2. Undervisnings tilrettelæggelse herunder valg af undervisnings- og arbejdsformer, metoder, undervisningsmidler og stofudvalgelse skal i alle fag leve op til folkeskolens mål for fag samt emner og varieres, så den svarer til den enkelte elevs behov og forudsætninger. Ikke alle elever har samme forudsætninger, derfor skal undervisningen indeholde forskellige niveauer for at efterkomme denne paragraf om hvad der er blevet kendt som undervisningsdifferentiering. Og under hele vores opgave bliver undervisningsdifferentiering beskrevet, da det ikke kun er en enkelt form for undervisning, bliver undervisningen differentieret ved, at eleverne får trænet i mange ting. Ikke kun de ting, de i forvejen er stærke eller svage i. De får både mulighed for at vise, at de er stærke inden for et felt, men får også trænet i de felter, de er svage i. Ja, så vil jeg godt snakke om klasseledelse. Og vi har i vores undervisningsforløb anvendt forskellige klasseledelsesstrategier. Men det vi har fokus på i vores opgave mest, det er classroom management. Og vi har anvendt classroom management, hvor man skal være meget bestemt i sin måde at forklare ting på, så eleverne er sikre på, at de ved, hvad de skal, og hvorfor de skal lave det her. Og det har vi gjort, fordi vi har forsøgt at køre med læringsmålstyret undervisning. Så på den måde har vi ligesom forsøgt at anvende classroom management som noget af det meste. Det har vi blandt andet gjort ved at anvende den model, som er beskrevet i opgaven, og som også tidligere blev nævnt, hvor vi har forsøgt at få eleverne til at øve i rolige skift af aktiviteter i klassen. Ja, så derfor har vi opstillet forskellige regler for, hvordan man har de her rolige skift i klassen, som også blev nævnt tidligere. Ja, men som konklusion kan vi konkludere, at vi i vores undervisningsforløb har forsøgt at arbejde med læringsmålstyret undervisning. Vi har arbejdet med eventyr som genre, og vi har så undervejs forsøgt at tage højde for de her elevforudsætninger, der blev nævnt tidligere. Og vi har forsøgt at tilgodese de her elevers læring og dannelse i overensstemmelse med de mål og formål, der er i folkeskolen, altså læringsmålene. Og det har vi gjort ved at anvende forskellige undervisningsformer, som vi også nævnte tidligere, blandt andet cognitive learning eller klasseundervisning. Og de her ting har vi kunne udføre ved, at vi på forhånd har observeret 2. A på Sundby Østre Skole,
med deres dansklærer. Så det er ud fra det, vi har arbejdet med.